Siden århundredeskiftet havde der været store debatter om jernbaneanlæg i Københavnsegnen, herunder Slangerupbanens forløb. I 1894 vedtog Folketinget den første store jernbanelov, hvor i denne bane indgik som den tredje såkaldte renovationsbane, oprindeligt kaldet Værløsebanen. Fra Nørrebro skulle banen føres over Utterslev, nord om Gladsaxe og over Bagsværd. Der var ikke tale om statstilskud til banens anlæg. Det skulle være et privat finansieret konsortium. I 1898 havde man fundet en bedre beliggenhed for Slangerupbanens station i København. Der skulle anlægge stationer på Frederikssundsvej ved Søberhus Kro og i Buddinge, hvor der netop efter århundredeskiftet var iværksat en større udstykning omkring Søborg Gård på begge sider af Frederiksborgvejen, den nuværende Søborg Hovedgade. I 1902 var der et andet konsortium, der optrådte på arenaen for at udnytte koncessionen. Anlægget ville nu koste ca. 2,4 millioner kroner. De 2 millioner kroner var tegnet, og der var ikke tvivl om, at resten let kunne fremskaffes. Overretssagfører Amtrup havde løsningen. Han opfandt begrebet jernbaneskylden, en ny form for grundskyld, der skulle gå ud på, at grundejere langs banen ved salg af jord skulle indbetale 30% af værdistigningen som følge af baneanlægget til konsortiet. Men grundejerne i Gladsaxe var ikke helt så begejstrede for denne form som andre var det. Og det blev skæbnesvaret for Søborg. Det nye konsortium planlagde stationer i Emdrup og ved Buddinge Kro, og ikke som forudplanlagt ved Søborg Hus og i Gladsaxe. Denne disposition satte nye store diskussioner i gang. Ikke alle kunne acceptere denne ændring. Lokalbladet Søborg og Frederiksborgvejens Villakvarter skrev i 1902 blandt andet: "Disse kvarterer har fra intet i løbet af cirka 2 år taget et forbavsende stort opsving, og vil i den nærmeste fremtid udvide sig i en overordentlig grad, hvorfor vi tillader os at formene, at det ville betale sig for banen, der så godt som alle kvarterets beboere må benytte den hver dag til og fra deres arbejde i København." Og Socialdemokraten skrev i en række angreb på landets justitsminister Alberti: "Ude på Søborghusegnen taler man i denne tid også meget om justitsministeren. Så bekendt har man projekteret en ny bane fra Lygten til Stangerup. Den oprindelige plan for denne bane gik ud på, at den skulle gå den lige, naturlige vej over Søborghus, hvor den rask fremvoksende by omkring arbejderboligerne netop havde udmærket brug for en sådan station. Et helt nyt forslag går ud på, at banen skal stå en ganske umotiveret bue over til en næsten ubebygget kant af Emdrup, hvor den blandt andet skal skære Dysegårdens jord. Selvfølgelig knytter der sig til den retning et passende antal tilbud om pekuniære bidrag fra de pågældende lodsejere på Emdrup-egnen. Der spørges, hvorfor skal banen slå en meningsløs bue over til Albertis jord og talværker, hvor ingen mennesker bor. Vi skal ikke indlade os på at forklare ting, der på en gang er så gådefulde og så selvindlysende." Banen fik sit forløb, og arbejdet med den kom i gang, og den åbnes for trafikken i 1906. Udflytterne i Søborg fik ingen jernbanestation, og i de næste 20 år var der idelige diskussioner om en anden kollektiv trafikordning. I 1905 stiftede Søborg Grundejerforening, og den gjorde sig til ivrig talsmand for at få i det mindste en sporvogn ud til den hastigt voksende by. Men vanskelighederne var stadig store. Sporvognen var af Københavns Magistrat ført ud til toppen af Bispebjerg Bakke, men det var svært at få den ført videre til Søborg. Frederiksborgvej var en amtsvej, og den skulle udvides for at få plads til også sporvognsspor. Og man vidste ikke, om militæret ville tillade en ændring af befæstningsterrænet ved at erstatte broen over kanalen ved Søborghus Kro med en dæmning. Økonomien var der også vanskeligheder med. Man måtte nu regne med, at Søborgs borgere skulle af med 2 millioner kroner mod tidligere blot 0,5 million. Men endelig lykkedes det, og den 24. maj 1924 blev sporvognen ført frem til Søborg. Ejeren af Søborg Teater, biografdirektør Victor Petersen, ville sikre, at denne begivenhed blev markeret og fastholdt for eftertiden gennem tidens nye medium, filmen. Man starter nogen tid før den store dag med at vise Frederiksborgvej, hvor anlægsarbejderne er i gang, og hvor vognmand Rasmus Jensens rutebil foretager sin sidste tur.
Her er ølhandleren Erdmann Andersen, Rasmus Jensens kone. Rasmus Jensen i fuld uniform. Og slagter Larsen med sin ko på vej til slagtning. Så kører vi op gennem gaden, lillebilen Søborg 508, der fra hjørnet af Niels Finsens Allé overtog den videre persontransport for dem, der havde råd til det. Det er en blomstrende butiksgade med Krogs boghandel. Hjort Petersens foragehandel, Bager Jensens nye villa med butik og bageri, og ejendomshandler Stidel, der også havde redaktionen af Lokalavisen. Magasin du Nords Søborg-afdeling. Og så Søborg Teater med direktør Petersen og hans personale. Maler Lundgrens farvehandel med Møllers iskagebod i kælderen, der kun var åben i sommertid. Sardrups hus med hans barberforretning. Og Gladsaxe Sogns Banks lokaler i det samme hus. Hovedsens hus med slagterbutik. Lægeboligen på hjørnet af Erik Bøs Allé og Johannes Petersens manufakturhandel på det andet hjørne. Den endnu ikke færdige bankbygning for Gladsaxe Sogns Bank. Og nu den venstre side af gaden, sydsiden. Vi ser Irma-butikken på hjørnet af Søborghus Allé. Hildebrands brændselshandel med udlejning af heste og vogne. Og Havgårds hus med udkigsmand. Frederiksborg Allé med rutebenens endestation. Og Carvæs Victualiehandel. Vejdemands hjørne med varebørsen, telefoncentralen i den lille villa ved siden af. Det nye hjørne ved Buddinge Allé, nu Selma Lagerløfs Allé, med Knud Kærs købmandshandel på den ene side og Carstensens bageri til den anden side. Her er Landmandsbankens smukke bygning, som arkitekt K.T. Seest havde lavet. Så kommer Borgernes Hus med Gregersens konditori. Den nye skole er fra 1909, og børnene i skolegården skal rigtig markere sig over for filmen. Det er skolens lærere, eller i alle tilfælde en del af dem. Ole Andersen, Asmussen, Binger, Ingvard Nielsen, Jacobsen og overlæreren Vedsmand. I kaptajn Jensens have er denne besynderlige dekoration, som næppe er lavet til dagens anledning. Her møder vi blandt andet kaptajn Jensen, teaterdirektør Victor Petersen med stråhatten og hans operatør til venstre. På posthuset er der travlhed. Posten blev bragt ud 3 gange om dagen, og det skulle gå hurtigt. Her er postmester Hansen. Og nu vælter kunderne ind. Her er fru postmesteren med sin kolli. Igen teaterdirektøren. Så er der sognerådsformanden, maler C.V. Rasmussen,
i samtale med sognefoden Wenzel Jacobsen. Så springer vi igen over gaden og er nu oppe ved politivagten over for Lykkesborg Allé med overbetjent Hansen og til venstre Blyanten og inspektionsoverbetjent Sjøndergaard, der kommer ud og sætter dem i sving. I Søborg Bank ses Louis Pontoppidan, bankens direktør og stifter. Hovedmanden i det konsortium, der satte gang i Søborgs fødsel ved århundredeskiftet. Bogholderen, den senere bankdirektør Terkelsen Hansen, har taget sin datter og kone med, og så er der bankens øvrige personale. Og nu er det dagen den 24. maj på Rådhuspladsen i København. De er her alle, honoratiores fra staden København og villabyen Søborg. Her er P.J. Pedersen, borgerrepræsentationens formand. Havde det været et par dage før, ville det have været T.H. Stauning, men han er nu blevet statsminister. Her er Søborg Grundejerforeningens bestyrelse med overretssagfører Panil, installatør Skov og andre, der er mødt op på den store dag for at deltage i indvielsen. Det første vogntog ruller ud fra pladsen på vej mod Søborg. Der er glæde og sejrstemning. Et kvart århundredes kamp, hvor trafikmiddel er endt, og man har sejret. Så er vi ved udkørslen fra København via ved Søborghus Kro. Grundrødder har iført sig i søndagstøj, andre i arbejdstøj. Men de tager alle imod de blomstersmykkede og flagsmykkede vogne. Nu har man været ude og runde sporvognsløjten ved Høje Søborg, der er fart over feltet. Der skal være aftenfest. Den nye sognerådsformand Willumsen og Grundejerforeningens bestyrelse med formanden i spidsen er på vej. Det var en fantastisk dag. Søborg har fået nye venner, og de er mange. Der var tremandsbetjening i hvert vogntog. Det er også blevet dyrere. Udover at skulle betale ekstra billet for at køre fra Bispebjerg til Søborg, kom der yderligere en særlig afgift, som grundejeren måtte udrede i en årrække. Men trods det kom der mange nye tilflyttere. Et konsortium købte arealer tæt ved endestationen og byggede her 70 ens enfamiliehuse, som hurtigt blev solgt. Der var mange diskussioner blandt de gamle og indfødte i Søborg om sådanne huse. Øgenavne som Nederlandsby og Indianerby behæftet på dette initiativ, som var indledningen til anden fase af villabyen Søborgs udvikling. Som der havde været holdeplads for lillebiler nær ved Rasmus Jensens rutepil, kom der en ny lillebilerholdeplads tæt ved endestationen på sporvognen. Også længere ude mod Buddinge og på den anden side af Buddinge flyttede nye familier til, og langs den nye amtsvej voksede Buddinge ud af sin landsbydyd. Der var der behov for at blive transporteret videre, når sporvognen sluttede. Den nu hastigt voksende by havde behov for mange håndværkere. Nogen var der, og der skulle uddannes flere, og det blev nødvendigt med en selvstændig teknisk skole. Det var igen KT Seest, der var arkitekten. Murermester Moritz Madsen og snedkermester Holm og andre var hovedmændene bag realiseringen af skolen. Ja, der bygges. Nu er skolen fra 1908 også blevet for lille, og i 1926 bliver den nye større bygning mod Bodegade indviet. Og igen møder de op byens honoratiores og de vise. Her er skolelæge Slangbus med stråhatten. Forsørgelsesforstander Christian Petersen, også kaldet Christian Ståleben, på grund af sit erhverv som snedker. Arkitekten K.T. Seest, den nye overlærer Lorentzen med fuldskægget, og sognepræsten Pastor Let med skødefrakke. Asmussen, der også var medlem af sognerådet, ja, sågar skolebetjent Larsen er mødt op i dagens anledning. Overfor skolen er den nye bankbygning blevet færdig. Bankens bestyrelse åbenbart markerer sig for offentligheden, og her kommer de. Vi har igen Dr. Slambus og bankens formand, tømrermester H.P. Larsen og andre. I samme hus er der også kommet apotek til afløsning af håndkøbsudsalget hos skomager Guttormsen længere ned ad gaden,
og apotekeren viser sig her med hele sit personale. Biografdirektøren fornyer sin facade og sit indgangsforhold og præsenterer sig med sin familie. Talefilmen er kommet, og biografen har gjort sig klar til at formidle dette nye kulturfremstød. Men større befolkningstilvækst kræver ikke bare trafik og kultur. Den politimæssige betjening må også følge med. Og en villa på Svend Flerons Allé, nu Maglegårds Allé, bliver den nye politistation indrettet. Man er blevet motoriseret med både motorcykel og automobil, og er altid klar til hurtig udrykning. Og der bliver også behov for en børneinstitution. Den indretter man på Gladsaxevej og som nabo til vandværket. Den kaldes et børnehjem og får navnet C.V. Rasmussens Minde efter sognerådsformanden. Her møder vi byens mest kendte og agtede person, sygeplejersken frøken Damgaard, som er den person, der havde mest føling med social- og sundhedstilstanden i byen igennem et par generationer. Og så er der igen den ansvarlige for datidens socialvæsen, Christian Petersen, og sognerådsformand Willumsen, der i dagens anledning har taget sin kone med. Men det var ikke kun børnene, der skulle mærke, at det gik godt for byen og dens udvikling. Der blev flere gamle, og de skulle også have et hjem. De gamles hjem blev bygget på toppen af bakken, halvvejs mellem Søborg og Buddinge. I dag skal grundstenen nedlægges, og der er igen liv foran filmkameraet. Håndværksmestrene ankommer, de er der alle. Murermesteren, tømmermesteren, snedkermesteren og den unge mand med sixpence og tegningsrulle er bygningsinspektør Folmer Andersen. Og så er der gang i murskeen. Det er sognerådsformand Willumsen, der murer den første sten. Han er cigarsorterer af fag og kan ikke rigtig håndtere stenen og murskeen. Christian Petersen, der er håndværker, klarer sig lidt bedre. Og Carl Jørgensen, der er formand for teknisk udvalg, er pianosnedker af fag. Han må klare det lidt bedre. Men den sidste del af festen klarer alle lige godt. Byen, der ikke fik jernbanestation, men langt om længe fik en sporvogn, en ny skole, en bank, et apotek, et børnehjem og et hjem for de gamle og mange, mange andre ting, er parat til de næste faser i sin udvikling.